Vi har i den sidste uges tid talt en del om, hvorvidt græsset rent faktisk blev klippet hjemme ved os. Og jeg så var nede og kigge, og der er jo ikke nogen måder, man kan se på maskinen, om græs faktisk har været klippet. Jeg kan se, hvad den er timet til. Men jeg kan ikke se, om den har kørt. Og da vores kører fra 8 til 4 mandag, onsdag og fredag, så kan jeg ikke se, om den kører. Nu har jeg sat den til at køre, men jeg må sige, det ser ikke ud på græsset, som om den rent faktisk har kørt. Og vi er simpelthen i tvivl om, hvad det er, vi gør, der gør, at den ikke bare kører kontinuerligt. Vi prøver lige at åbne og se, om vi kan se, om peberen har kørt. Nå.